Oh, ik zeg het. Goddag igen, og velkommen til Monko TV. Jeg er John. Jeg er en gammel fattig YouTuber. Og klokken kan være 3:30. Det er ved at være sådan lidt grå. Jeg har ligget og kigget på videoer eller en mega rig producer i Hollywood. Det er sådan en producer, der laver tv-serier og tv-film. Som kører rundt og viser hans superrejserbiler og lækker. Jeg er lige subscribet på hans YouTube-kanal. Yes, det er sådan lidt anderledes liv end mit. Der er nok nogen, der føler sig provokeret over at sige, at jeg er en fattig YouTuber. Jeg føler mig fattig. Jeg har tæt på 0 kroner lige nu. Jeg føler mig fattig. Det kan godt være, at jeg har et hjem. Jeg har møbler, og jeg har tøj på kroppen. Jeg har mad i køleskabet. Det er rigtigt, men jeg bor altså heller ikke i Afrika, i slumkvarter. Jeg bor altså i Danmark. Men jeg er jo fattig på den måde, jeg har ikke råd til at deltage i et normalt liv. Jeg kan ikke tage på rejse, jeg kan ikke købe noget båd eller campingbil, jeg kan ikke købe bil. Og ja, man kan ikke rigtig købe noget for 0 kroner. Jeg kan ikke engang købe mig en elcykel eller en knaller. Det kunne jeg måske på kredit, men det skal vi ikke købe med på kredit. Yes, jeg har set, han virkede faktisk meget rar, jeg har faktisk subscribet ham, men yes, han, jeg tror, han er sådan en homoseksuel producer. Yes, jeg er ikke for at lave video, men det har jeg siddet og kigget på. Yes, han hedder Producer Michael. Har næsten en halv, men jeg tager lige brunder til YouTube. Jeg kan ikke, ved ikke, om der er copyright på alt det, der jeg måtte tage lyden af. På det her. Jeg ved ikke, om der er copyright på det der musik. Yes, men ja, det er en Monko madskole video. Jeg skal til at skrælle kartofler. Yes, jeg roder rundt. Jeg er sådan lidt træt nu. Yes. Det er et hus, han vil ikke komme stop nu med de reklamer, mand. Det er jo skide irriterende. Jeg bliver ved med at sidde og tage lyden fra og alt muligt, fordi jeg jo... Yes, det er ham. Det er et hus til 20 millioner dollar. Det er 120 millioner. Yes, jeg har det ikke at kigge på det. Yes. Han er sådan en producer. But the producer is responsible for putting all that together as well as financing. My role is normally executive producer and actually hire exclusive producer to do the legwork. So you obviously started off in music for people that don't know that. Yes, og han er meget glad for rejebiler. Det er han. Det er hans første video, den her. Det er hans ældste video. Han har sådan møde med... Det har de der... Så laver han fotoshoot, men han er så homoseksuel. Ja, det er det problem. Det vil han ikke lige spille nu. Yes. Dem har jeg så siddet og kigget på nu. Det er lidt anderledes liv, jeg har. Jeg har ikke noget specielt luksus i mit liv. Yes, jeg ved godt, det er YouTube, og det er lige meget, hvad du skriver, om du føler dig rig eller fattig. Der er altid nogen, der skal være på nakken af en på YouTube. Og men jeg skal bare lige vide, at jeg sletter altså sådan nogle grimme kommentarer, det ved jeg også godt. Jeg sletter ikke bare sletter, jeg blokerer også folk, fordi... Jeg laver YouTube for sjov skyld, og jeg gider ikke at finde mig, at jeg bliver totalt svinet til. Hvis jeg føler mig fattig, så er jeg fattig 0 kroner, og yes, det kan godt være, at du måske har 1000 kroner til mad resten af måneden, jamen så er du også fattig. Jeg er fattig, jeg er førtidspensionist, der er ikke nogen, der skal bilde mig ind, at jeg er rig. Når jeg er på førtidspension i Danmark, jeg har en mega gæld, og det sidste 3 år har jeg betalt over 200.000.
til nogle latterlige dyre online-lån, jeg bliver flået i renter. Der er ikke nogen, der skal begynde at sige, at jeg ikke er fattig. Jeg er selvfølgelig ikke fattig på den måde, ligesom ung. Jeg er selvfølgelig ikke på kontanthjælp. De der 18-30-årige, som er på mega lav, det hedder ikke kontanthjælp, det hedder ungeydelse. Jeg tror, at dem, der er på ungeydelse, de har 7-8.000 før skat. Og de har haft måske 5.000 udbetalt. De kan jo hverken, dog nok, de kan jo ikke engang betale en husleje til... til en etværelses lejlighed, og det ved jeg godt, de er også fattige. Det er også derfor, at jeg er som socialdemokrat, jeg er imod så lave sociale ydelser, at folk ikke skal betale en husleje. Det er jeg. Hov, nu har vi en ost dernede. Og det er også derfor, at jeg er imod kontanthjælpsloft, fordi det rammer børnefamilier med rigtig mange børn, som også for fattige børn, som ikke har råd til at leve et normalt liv, og købe nye cykler. For at man skal leve i Danmark, så skal man altså have lidt penge, så man kan købe en ny cykel og en mobiltelefon, og gå til fodbold og sport, og man skulle have råd til lidt sportstøj også, og fodboldstøvler og alt det der. Det skal man gøre, også selvom ens forældre er på kontanthjælp. Yes, jeg vil godt lige gå i gang nu. Det her... det er en Mokko madskole, og jeg er den værdister. Jeg har købt 12 pakker, fordi jeg er fattig, så har jeg købt 12 pakker madister. Fra Netto på tilbud, hele mit fryser er proppet med madister. Madister pølser. Og der er jo til 2 dage, det er jo godt nok, der er lige 50 gram mindre. Normalt der er 450 gram i forhold til 500. Det gør heller ikke noget. Men fordi jeg skal betale 7.200, det er klart, man er ikke fattig, når man kan betale 7.200 i afdrag på online-lån. Det skal jeg, så jeg er så fattig bagefter, når jeg har betalt på fredag. Det skal jeg nok ikke. Det er så 1. april, det bliver trukket. Jeg får penge fredag den 29. og så bliver det så mandagen den 2. august. Nej, 2. april. Yes, så er jeg fattig bagefter, når jeg har betalt mit kviklån på 1.600, jeg har betalt lidt over 5.500 til min afdragslån. Så er jeg så færdig bagefter. Så skal jeg leve med distepølser og hele... helt til 1. maj i måned. Det gør vi så. Yes, jeg vil komme i gang med at skrælle kartoffel. Så jeg synes bare, vi skal stoppe videoen, når vi når 24 minutter. Jeg kan ikke lave en helt stil video. For simpelthen at være forbillede på de unge, så vil jeg simpelthen skrælle kartofler i den her balje her. Normalt bruger jeg 200 liter vand til at skrælle kartofler, men det vil jeg ikke gøre, mens jeg optager på videoen. Yes, normalt skræller jeg bare kartofler under rentevand og bruger på 100 liter, men det vil jeg så gøre, når jeg ikke skrælle optaget på videoen. Og jeg putter lidt varmt vand i, så det ikke er så iskoldt. Sådan der. Vi skal lige have en tår dansk vand til at hygge os med. Nej, men det er jo YouTube, og der er jo alt det er jo ligegyldigt, hvad du siger, om du er fattig eller rig, eller hvad det føler sig. Der er altid nogen, der vil være imod det, man siger. Og et eller andet, sådan er det, og det ved jeg godt nu. Yes, skål på det. God fredag, god weekend. Jeg er en gammel fattig YouTuber, så jeg er tæt på 0 kroner nu, så jeg ved ikke, om man kan blive mere fattig end 0 kroner. Og jeg er ikke bare 0 kroner, jeg har altså også levet af kredit. Yes, udover at jeg har 0 kroner nu, og jeg lever faktisk også af kredit hele marts. Jeg har brugt 1.400 på min kassekredit. Og jeg har 1.600 kroner i kviklån. Jeg har faktisk brugt 3.000 kroner på kredit nu. Jeg har levet af i marts, så det ved jeg ikke, om man så er man så ikke fattig, når man lever af kviklån og får kassekredit. Det synes jeg, man er. Så
Så, så kan I altså sige, hvad I vil. Så jeg føler mig altså ikke specielt rig. Det gør jeg altså ikke. Så, men der kommer altså en dag igen, når jeg er færdig med de der kvittelån, så har jeg måske mellem 7 og 9.000 om måneden. Så er jeg selvfølgelig ikke fattig. Når jeg har betalt de der kvittelån tilbage, og kredit om 2-3 år, så har jeg jo mellem 7 og 9.000. Til rådighed efter min regning, hvis jeg stadig bor her. Det er ikke sikkert, at jeg bor her. Jeg har ikke lyst til at bo her resten af livet. Så det kan også godt være, at det er meget dyrt. Det kan være, at jeg bare flytter et sted, der koster 5.000 om måneden. Jeg tror, jeg skal have lidt ekstra kartofler. Det gør ikke noget, jeg lige så svaller og et par stykker sådan for meget. Fordi, ja, må det ikke, det er nok til 2 dage, det her. Skal vi ikke sige det nok, så har jeg også en stor portion her. Det er også problemet, jeg kan ikke finde ud af, hvad der er meget. Jeg skal nok veje mit mad på en eller anden måde, fordi jeg kan ikke finde ud af mere, hvad der er meget og hvad der er lidt. Yes, der er nogen, der siger, ja, det er kartofler til 20 mennesker. Det er det altså ikke. Det kan godt være, at der er kartofler til 3 voksne. Yes, der kunne jeg også skralde af alt det her. Det bliver til skrald. Kæmpe bjergskrald. Men lad os komme i gang her. Vi har gjort en stor gryde. Men det er meget fint, at jeg er kommet igennem marts måned snart. Det er rigtig fint. Så der er lige, ja, det er næste fredag, ja, det er min uge, der kommer penge. Det er jo fredag i dag, det er jo rigtigt nok. Så på fredag kommer min pension igen, så. Og så bliver min husleje trukket mandagen efter, på mandag om en uge. Bliver min husleje sådan set trukket, så det er jo det, der er mest vigtigt. Jeg venter ikke bare på, at der kommer penge, fordi de penge er jo så slet ikke til mig, de er jo brugt. Jeg venter på mit husleje og min afdrag. Nu er der ikke mere salt i den her. Skal vi lige fylde op. Jeg er først sikker, når jeg har betalt mit husleje og min afdrag i år. Så er jeg mere på den sikre side. Så må jeg jo leve af. Jeg har jo allerede masser af medisterpøls og ris. Jeg har jo mad til mest af april måned. Og til maj, der har jeg så ikke noget kviklån, håber jeg. Og så har jeg heller ikke nogen elregning eller bredbånd. Jeg har også en bredbånd på 900 kroner. Så det er jo udover, at jeg har med kviklån på sig, har jeg så bredbånd igen. Og sidste måned var det en elregning. Så klar, så er der ikke noget tilbage. Og nu er der vist kommet rigtig salg på. Lad os komme i gang med at skål. Jeg har garanteret allerede stået og snakket 10 minutter, så er helt vildt. Og det er endnu mere 14 minutter. Yes, vi stopper altså videoen her ved 24 minutter. Det er altså må være nok. Det må være nok at lave 24 minutter. Men jeg skal bare have medisterpølsen på panden. Jeg ved ikke, om vi også bare kan sætte den på 5. Og yes, vi kan også bare få gang i det her. Nu er der tændt for det her. Yes, og 6 her. Nu har vi altså travlt, så nu er der altså tændt for vandet her. Skal vi lige have noget margarine på panden også? Lad os lige få noget margarine på panden og sætte den på 6. Ja, kartoflerne skal sådan koge en 20 minutters tid. Okay, der var så lige meget margarine, der kom. Okay, det er ikke noget, der er noget. Yes, ved du hvad, det kan også bare være, at vi skal fyre op for det hele, ovnen og panden og det hele. Jeg skal jo være lavet mad nu. Jeg skal bare koge de kartofler, og skal varme noget brun sovs. Det skal vi. Og lad os putte et halvt glas brun sovs ind i ovnen også.
men nu køber jeg den brune sovs hjemme. Til 10 kroner, det er en lille smule mere i en Netto, hjemme er der 2,5. Deciliter her er der 2,75. Man får en kvart deciliter ekstra. Ja, yes, det er jo meget passende sådan en. Den smider vi lige ind i ovnen her. Og smider det glas ind her. Det er til i morgen. Det her vasker vi lige op bagefter. Lad os komme i gang. Vi skal have skrællet kartofler her. Så. Jeg tror, vi skal over på midten. Skal lige bruge den her. Så er det bare med at gå i gang her. Nej, jeg er selvfølgelig ikke fattig i forhold til skovkvarterer i Afrika eller Indien, men jeg bor altså heller ikke i Indien og, eller i Afrika. Jeg bor her i Danmark, og jeg er førtidspensionist, så. Jeg er en af dem, som ikke har så mange penge i samfundet. Men jeg er selvfølgelig ikke fattig i forhold til rigtig fattig, der er hjemløs, der bor i måde. Så. Yes, det går jeg også meget på, hvordan en søger, hvordan går ens boligudgifter er. Der er også nogen, der har en mega dyr lejebolig til 7-8-9.000 om måneden. De har sådan en treværelses lejlighed til 8-9.000 om måneden. Så har de måske kun 2.000 tilbage til mad eller mindre, så er man altså også fattig. Hvis man har under 100 kroner, så lever i Danmark, så er man altså også fattig. Det er altså ikke særlig mange penge, 100 kroner om dagen i Danmark til mad og transport, tøj og lommepenge, 3.000 om måneden, det er sådan lidt, det er ikke nok, det er det ikke. Hvis man skal have det lidt sjovt også, så skal man da i hvert fald op på 200 om dagen. Gerne lidt over 200 kroner, så man har råd til at bare have en pose mad ind, når man har lyst, og sætte sig på en café og drikke en kop kaffe. Eller bruge 50'er på en sandwich eller sådan noget. Yes, og om du så har 6-7.000 om måneden, men så er du stadig lidt. Du har jo ikke råd til at gå og købe bil. Du kan købe en autocamper eller en sejlbåd. Eller tage på en dyr charterrejse og bruge 25.000, det kan man jo ikke. Så yes, det er jo hele livet, du ikke kan det. Og så får man jo ikke prøvet det. Så må man jo bare lade være med at rejse. Så. Nej, jeg går ikke og føler, at det jo er uretfærdigt, jeg ikke har en lækker bil eller hus. Jeg har altså ikke noget arbejde, så klart. Har man ikke et godt arbejde, så kan man selvfølgelig ikke købe en bil til flere hundrede tusind. Eller et hus til mange millioner. Det er jeg godt klar over, så. Jeg går ikke og føler, at jeg bliver dybt uretfærdig. Jeg er mega heldig. Jeg er mega heldig i min nuværende situation, at jeg faktisk har fået en pension, førtidspension. Fordi det er hamrende svært at få. I dag skal du nær halvdød og sidde i en rullestol. Og selvom man har kraft og alt muligt mærkeligt der, så kan man jo dog nok få en funktion, det ved jeg godt. Så, men det har ikke rigtig noget med mig at gøre. Så, yes, det er jo kun godt nok, hvis jeg synes, jeg får det så godt, at jeg kan passe. Måske et normalt arbejde. Det må vi se. Om jeg kan køre lastbil. Men det må jeg, skal jeg jo lige have 55.000 til kørekort. Yes, jeg skal bruge 15.000 til lille kørekort. Så skal jeg bruge 30-40.000 til et stort kørekort.
Og jeg kommer selv til at betale det kørekort, store kørekort. Jeg kan ikke få det. Jeg er ikke inde i noget som helst system med med dagpenge eller noget som helst kommune. Men det er klart til den tid. Jeg vil lige undersøge, om jeg har mulighed for igennem måske et jobcenter eller noget andet at få støtte. Det tror jeg bare ikke, når man kan, når man er på pension. Så. Jamen, det må man altså godt, hvis man er pension. Man må godt tage et kørekort eller et flycertifikat til en flyvemaskine, eller et flycertifikat til en helikopter eller lastbil, eller til en motorcykel eller speedbåd. Det må man altså godt. Har ikke noget med arbejde at gøre, med at tage et flycertifikat eller et stort kørekort til en bus eller lastbil. Har ikke noget at gøre med arbejde. Så. Der er der mange, der har store kørekort sikkert, som ikke er i stand til at arbejde. Som måske har kørt lastbil en gang eller bus, som ikke kan det mere. Eller taxakørekort. Yes, men sådan er det med YouTube. Det er jo ligegyldigt, hvad man siger og mener, så er der altid nogen, der skal være imod. Yes, men det ved jeg også godt. Jeg sletter altså folk, der begynder om lange hadefulde udredninger omkring mit liv, og lange psykologiske udredninger og alle mulige mærkelige mennesker. De bliver slettet, og synes jeg, det er for åndssvagt at høre på, så blokerer jeg så også. Det gør jeg hver dag. Det ved folk også nu. Det er også derfor, vi får ikke så mange kommentarer, fordi folk ved godt, jeg bare sletter folk. Jeg er lige glad. Det har jeg tænkt mig at fortsætte med. Ja, så kan I skrive ja, det er sådan negativt halløj på andres YouTube-kanaler. Så er pølse på panden. Så er pølsen på panden. Og vi mangler lige at skrælle de her. Skal lige lukke for varme her. Vi skal have åbnet lidt. Vi har faktisk løbet tør for tid. Yes, jeg synes ikke, vi skal lave mere end 24 minutter. Det er så alt rigeligt. Jeg vil skrælle de sidste kartofler her. Yes. Men jeg så får varm mad i dag. Det er fint nok. Kan I have en god, men der kommer en video igen om lidt, når jeg spiser. Når maden er færdig, laver jeg en ny video. Men jeg vil lige skrælle færdig nu, og så vil jeg begynde at opleve, at jeg ikke lige gør det nu. Yes. Vi kan også se, om vi kan ramme 23. Det ved jeg ikke, så må vi stå og kigge lidt på pølsen. Pølsen på panden. Ja, men jeg laver en video, når det her er færdigt. Så kan jeg lige lave min aftensmad. Nå, nu nærmer jeg os, nu skal jeg koncentrere mig her. Cut.